Jamen det gør det endnu bedre, fordi så når man så ser film, så kan man se, at der lugter virkelig af lort der. Hvorfor gør det bedre, at det lugter af lort? Der er det, at scenerne lugter af lort. Ind i lorterummet. Jeg ved, hvorfor der lugter af lort. Hvorfor der lugter af lort? Punch! Finish him! Ind i lorterummet.